Hej, Jesper Nielsen her, PGA Golfprofessionel med denne uges tip. Det handler i denne uge om den fundamentale ting, at vi skal prøve at se, om vi kan ramme jorden det samme sted hver gang. Hvis vi kan ramme jorden det samme sted hver gang, så kan vi egentlig bare lægge bolden umiddelbart foran det sted, og så træffe bolden først hver gang. Det der egentlig skal til, nu kan I se, at jeg har legnet 2 sticks op her, så jeg har stikkene til at ligge midt mellem mine fødder. Det der jo helst skal til, for at jeg rammer jorden det samme sted hver gang, er, at jeg svinger tilbage og svinger ned og finder tilbage til, hvor jeg startede. For at jeg bedst muligt kan gøre det, der er det vigtigt, at jeg bliver omkring min egen akse, især i tilbagesvinget. Man ser rigtig mange golfspillere, som bevæger sig herover i tilbagesvinget og bliver hængende herover, og så rammer vi ofte jorden først. Så den måde, du skal tænke dit drej på, kommer der en lille øvelse til her. Det foregår uden golfkølle. Du tager din golfopstilling, som jeg viser her. Hænderne om på ryggen, som vi gør her. Og så går øvelsen egentlig ud på, at du ser, om du kan holde næsen ved bolden her. Og så roterer dig denne her vej tilbage, hvor du har følelsen af, at dit bryst bevæger sig opad den vej her. Det mange i stedet gør, det er, at de forsøger at blive nede og dreje tilbage. Og så ser vi sådan her ud. Og den her øvelse gør virkelig, at du drejer tilbage på den vis her. Hvis I ser mig fra siden af, så vil I bemærke, at mit højre knæ her, det faktisk strækker sig lidt ud. Det hjælper mig til, at jeg kan dreje i tilbagesvinget. Rigtig mange spillere har gennem tiden prøvet at holde det her højre ben bøjet her, men det gør egentlig, at vi ikke rigtig kan dreje. Så bare lad det strække lidt ud. Så kan man gøre det, når man kommer ud og øve sig. Stiller sig op, som jeg gør her. Hænderne om på ryggen. Lige øve et par gange. Sådan der. Så holder jeg midterpunktet her. Så golfkøllen i hånden bagefter her. Prøv at se, om vi kan finde den samme fornemmelse af at blive ved midterpunktet. Og så forhåbentlig, så rammer vi jorden, efter vi har ramt bolden. God fornøjelse med det.